Hej og velkommen til Røgmænd-rapporten. I dag skal vi jamme med næsefløjter. Og så tænker du sikkert, hvad i himlen er en næsefløjte? Ja. Men det er simpelthen en fløjte, hvor man fløjter med næsen. Ja, det giver sig selv. Det gør det. Du har altså din egen med, det så jeg forventer, at du kan finde ud af det. Jeg har prøvet det en gang før. Det er perfekt. Princippet er, at der er to huller i det her, og man puster med næsen ind i det her hul. Og så har man læberne ud over det her hul, og så former man sådan lyden sådan alt efter, hvor stort et hulrum man har ind i munden. Jeg forstår. Så kan man sådan en stor kartoffel, så kan man sådan en lille bytte rum. Jamen, det er jo din mund, der gør det. Ja, det er, jeg har formet rummet ind i munden. Jamen nej, fordi nej. Det forstår jeg. Det skal nok blive godt. Ja. Jeg tænker, skal vi starte med en nem sang? Jeg kører en lille bil. Er det ikke altid nemt? Den tager vi lige. Gogomobil-sangen. Hvad? Gogomobil? Det hedder Gogomobil. Hvorfor gør den det? Det hedder den. Hvor skal vi vælge en tone, vil du gerne starte på? Så finder jeg en. Så finder en tone. Men det er ikke sikkert, at jeg kan ramme den igen bagefter. Okay, prøv at lave så stort et hulrum, du kan i din mund. Ja, præcis. Så lav så lille et rum ind i din mund, du kan. Vi skal spille meget langsommere, for jeg skal kunne prøve at se, om jeg kan finde tonerne okay. Ind i munden. Okay. Sådan. Nu fanger den næsten. Ja. Så tager vi den lige steppet op, eller hvad det? Nu tager vi seniorkursus-sangen. Hvor vil du gerne starte henne? Højere end dig. Ja. Fakta på. Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke engang finde ud af det her. Jeg synes, du er led nu. Jeg synes, det gik godt lige 3 sekunder.
Vi har fundet den sidste sang, vi skal spille i dag, Alberte. Ja. Og det er... Nummer 73. Vil du have morgen eller i aften? Det er jo lige meget, vi puster i næsefløjte. Martin, nej, der er det, ikke noget. Det er ikke det samme. Så du synger græsset er vådt, og jeg synger soltort og sang. Er du klar? 1, 2, 3, 2, 3, 1. Okay. Vi tager det stille og roligt. Ja. Det er der, du gør mig hen. Ja, det var faktisk bare lige. Ja, det er fint. Du skal ikke kaste op nede i den, hvad er det? Det kommer den ikke til at lyde bedre af. Tak for i dag. Det var alt, vi fik jabbet med næsefløjter for i dag. Alberte, hun skal hjem og øve sig helt vildt meget på at spille næsefløjte. Hvis I klikker lige her, så kan I se os jamme med Kazoos. Og så ses vi bare i den næste video. Hej! Hej.